hende ned fra at gynge i lamper og hoppe over stole og den slags ting. Og så brummer hun en stor portion humor og selvironi, som har været meget glædelig at finde frem til. Så hvad er det, vi kan forvente os lige om lidt, når hun nu skal til at synge? Hvis jeg vidste det, ville jeg fortælle dig det. Men problemet med Bodil er, at det ved man altså ikke helt. Men jeg håber på det bedste. Jeg håber, det bliver sjovt i hvert fald. Og hun kommer i hvert fald helt skinnet igennem sangen, til trods for kæben. Det kan du ikke vide, men vi har haft det rigtig sjovt. Det er godt. Jamen ved du hvad, lad os gå du ind til Jarl og tak. Se programmet og showet. Og Jarl, er I klar til vores sidste semifinalist? Ja, det er vi. Normalt er hun tæt på The Queen i aften. Er hun inde i The King. Og meget passende, så er det altså en hofreporter, der skal på scenen med et af de største rock'n'roll-numre i verdenshistorien. Jailhouse Rock. Tag godt imod Bodil Katz. Sangen, Bodil. Det må jeg nok sige, det der. Får du ikke svært ved at møde dronning Margrethe næste gang? Jeg tør ikke tænke tanken. Er det første gang i verdenshistorien, man har set en kvindelig Elvis, Lasse, er det ikke det? Jeg håber sidste i hvert fald. Du håber sidste? Det må, hvad, og du kunne kun åbne munden. Du får stadigvæk flydende mad, gør du ikke? Jo. Ja, det gør Elvis. Det gjorde Elvis også sidste dag, så det måske. I skal have nogle anmeldelser. Hanne, hvad siger du? Bodil Kat, du er en skat. Tænk, at du tør det. Jeg forstår det ikke. En ældre pige med så meget selvværd. Gid, jeg havde halvdelen af det. Så det er fantastisk. Fedt nummer, du har lavet. Lad os i gang i den. Fed energi. 4 flotte stjerner. 4 flotte. Det kan du ikke tage. Og Kaja? Jamen, du er jo en energibombe deroppe. Altså, jeg synes virkelig, det er cool.
Jeg synes, du er rigtig rocker sej. Og jeg synes virkelig, man kan mærke, at du har altså, taget hånd om sangen. Og altså virkelig overraskende, rigtig god udvikling siden sidst, som, hvor du også var fantastisk dejlig. Men her, der har du bare scenen. Det er bare din scene. Jeg vil også give dig 4 store, fine stjerner. Og så slutter du aftens anmelderstjerner. Ja, jeg synes, du tager den helt oplagte idé, og så giver Bodil Kat selvfølgelig et Elvis-nummer. Hvad skulle du ellers lave med Bodil? Altså, må vi få noget mere opfindsomhed her fra instruktørerne? Jeg synes, det er meget modigt, og jeg er imponeret over din gode form. Jeg var lidt nervøs der i lampen, men ellers synes jeg jo, at du dansede rimelig godt. Du er en stor inspiration for kvinder i din alder. Jeg synes, du er så sej, når du står der. Du får 4 stjerner. Det giver 12 stjerner. Tak til Bodil Kat, til Lasse Spang Olsen. Det var det sidste af aftens show her på scenen, og nu er det så blevet jeres tur derhjemme til at stemme på den deltager, som I synes, der lavede det bedste show. Den deltager, der får flest sms'er, er selvfølgelig den, der går videre til vores finale på fredag. Og her kommer der et lille resume. Nam nam, nam nam, he was feeling tingling, nam nam. Og først har fået det der, så er det ikke særlig svært. 1, 2, 3, så går det løs. Og hvor på ryggen er din tøs? Na na. Stemme på din favorit. Send en sms til den deltager, som du synes skal gå videre. Du kan kun stemme én gang på hver deltager. Vil du sætte din stemme på Jesper Lohmann, skal du sende en sms med show 1 til 1212. Vil du stemme på Mikkeline Kirkegaard, skal du sms'e show 2 til 1212. Hvis du vil stemme på Kenneth Greve, skal du sms'e show 3 til 1212. Vil du stemme på Bodil Kat, skal du sende en sms med show 4 til 1212. Du kan læse mere om reglerne på tekst-tv side 530 eller på vores hjemmeside dr.dk/showtime. Og der er stadigvæk, skal jeg sige, et par minutter tilbage at stemme i. Det er der nemlig, så inden vi afslører resultatet af aftens afstemning, så skal vi jo nærmest lige se, hvem det er, I kan møde i vores finale her på scenen om en uge. Og de kommer her. Klummeskribent og debattør Farshad Kholghi. Look, you listen, baby. That's my philosophy. Yes, it is now. It's called rubber nicking, baby. That's all around me. Og blærerøv og modeekspert Mads Christensen. Du er bare Pomona. Ikke du er det kvæl. Og min stemme er i overgang. Mit hår er helt forkert. Jeg går i det forkerte tøj, og så er jeg generet. Åh, oh, Mona, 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 hvornår kommer den dag, hvor jeg så tager din hånd, og vi kan stikke af sammen. Ja, det var 2 af deltagerne, som skete i finalen, men der er selvfølgelig 4 deltagere, der kommer i finalen. Lige om lidt, så finder vi den tredje, og så til sidst, så vil anmelderne give wildcardet til den fjerde. Ikke også, Camilla? Det er nemlig helt rigtigt, men først så skal vi selvfølgelig lige se, hvordan vores anmelder i aften har uddelt deres stjerner. Og vi kan kigge herop på skiltet, og det er jo sådan, at Jesper Lohmann, han har fået 12 stjerner,
Mikkeline Kirkegaard har fået 13 stjerner, Kenneth Greve har fået 15 stjerner, og Bodil Kat har fået 12 stjerner. Og det vil altså sige, at hvis anmelderne kunne bestemme, så var det altså Kenneth Greve, der skulle gå videre til finalen. Men der er jo retfærdighed til. Det er ikke anmelderne, der afgør det. Det er seerne, der sender en af deltagerne direkte videre til finalen. Ja, og nu er vores afstemning netop slut nu, og så er det altså bestemt, hvem det er, der skal gøre Farshad Kholghi og Mads Christensen følgeskab i finalen. Så skulle vi ikke bare få aftenens showfolk tilbage på scenen. Og de kommer her! Det er Jesper Lohmann og Anne-Grethe Bjarup Riis. Mikkeline Kirkegaard og Kjeld Vennik. Kenneth Greve og Kenneth Kreuzmann. Og Bodil Kalt og Lasse Spang Olsen. Bodil Kalt og Lasse Spang Olsen. Har du sagt det godt? De har kun én gang. Velkommen tilbage til jer. Har I det godt? Er I lammet? Ja. Nej, altså for nogle af jer betyder det, at I ikke kommer til at stå på den her scene mere igen. Det ved I godt. Det skræmmer jeg ikke. Nej. Nu skal vi have afsløret resultatet. Ja, det skal vi jo. Og vi skal jo kun have fundet én vinder i aften, og det er selvfølgelig den, som I ser derhjemme, har valgt at give flest stemmer. Og vi skal jo faktisk have... Det vil sige, at aftens vinder enten er Jesper Lohmann, Mikkeline Kirkegaard, Kenneth Greve eller Bodil Kat. Og stemmerne har fordelt sig sådan, at den, der har fået næstflest stemmer, har fået 20% af stemmerne. Men det er altså ikke nok til at slå aftens vinder, som har fået 57% af stemmerne. Og vinderen i aften er... Kenneth Greve! Vi glæder os rigtig meget til at se dig i finalen. Ja, vi er selvfølgelig tilbage med den store finale allerede på fredag. Ja, der får vi nogle gæster på besøg. Ja, Johnny Deluxe og... Ja, så vi glæder os bare til fredag. Herfra er ikke andet at sige.